Hej og rigtig hjertelig velkommen tilbage. Jeg er Julie Krogh Vistisen, debatmoderator, som har fået lov at være med i den her del af AU's online folkemødeprogram. Vi har snakket digitalisering, demokrati, blockchain, og særligt her på The Kitchen, hvor vi befinder os lige nu, er der et særligt tema, som er interessant, nemlig iværksætteri. Og det er fordi The Kitchen er et iværksætterhub for studerende her på Aarhus Universitet, som hjælper studerende med at komme ud som iværksætter på den anden side af studierne. Og i dag så skal vi altså kigge på, hvorfor der ikke er flere kvindelige iværksættere i dagens Danmark. Og jamen, vi halter jo gevaldigt bagefter. Det er nemlig sådan, at andelen af kvinder fra 18 til 64 år, som er nye iværksættere i dag i Danmark, den andel ligger på 4,2%, hvor når vi sammenligner os med andre OECD-lande, så er den procent på 9,2, så vidt jeg husker. Og det er jo væsentligt under halvdelen. Hvorfor det er sådan, det skal vi snakke med et panel om i dag. Derudover så vidt jeg er orienteret, er vi cirka 50% godt og vel kvinder i Danmark, og alligevel så er der kun en fjerdedel kvindelige af de iværksættere, der er i Danmark, er en fjerdedel af dem kvinder. Og når vi så kigger på venturekapitalen, altså den kapital, der sprøjtes ind i nystartede virksomheder, så ser det næsten helt horribelt ud. Jeg har nemlig printet sådan et lille diagram ud her i dag. Det orange felt her, det er den andel af venturekapital, som betales til virksomheder med mixede køn, altså mænd og kvinder. Hele det blå område investeres i virksomheder, der består udelukkende af mandlige stiftere. Og det sidste grå felt her, som ikke fylder særlig meget, nemlig 1,4%, går til udelukkende kvindelige stiftere. Så det er nogle lidt forstyrrende tal, muligvis, og det skal vi altså kigge på i dag. Hvorfor er de sådan, og hvad kan vi gøre ved dem, ikke mindst? Og med til at svare på det spørgsmål, der har jeg i dag Helle Nergård, som er professor i Aarhus Universitet i entreprenørskab, og særligt har Helles interesse været krydsfeltet eller overlappet imellem køn og iværksætteri. Så har vi Maria Lea Lerbæk med, som er iværksætter og stifter af forlaget Fortæl. Hun er også lidt endnu netværkskoordinator i bestyrelseskvinder, og tidligere har hun stiftet det kvindelige iværksætternetværk Ladies First, som ikke kun er for iværksættere længere. Og derudover så har vi Otto Bjerg Havsgaard med. Hej Otto. Han er senior manager ved Vækstfonden, og han er ansvarlig for Vækstfondens Business Angel program, og han er i corona-isolation, men han har det godt. Så han er med online i dag. Ja. Vi vil vældig gerne også have kommentarer fra jer, der ser med ude online. Så jeg starter lige med at spørge jer derude, inden de kloge hoveder herinde får lov at åbne munden. Hvorfor skal vi have flere kvindelige iværksættere i Danmark? Eller hvorfor skal vi ikke? Det vil jeg gerne have jeres bud på, og så har jeg en lille monitor, der sidder her og kaster jeres kommentarer op til mig undervejs. Kommenter også endelig undervejs, stille spørgsmål undervejs, så prøver vi at få det integreret i samtalen herinde. Nu skal vi starte her ved jer to kvinder, der er i rummet, og Otto. Først skal vi lige have en lille præsenterende runde. Helle Nergård, professor i entreprenørskab, og din interesse for overlappet mellem køn og entreprenørskab. Hvorfor ligger den lige præcis i det krydsfelt? Jamen, det opstod faktisk allerede, da jeg blev ansat som adjunkt, hvor jeg blev involveret i et forskningsprojekt, hvor vi undersøgte biotech-virksomheder, IT-virksomheder. Og vi kiggede egentlig slet ikke på køn på det tidspunkt. Men noget af det, som kom ud, det var, at vi kunne stort set finde nogle kvinder. Vi forsøgte så at sample efter, at vi skulle have nogle kvinder med. Men det lykkedes os altså kun at finde 5%. Og så var det ligesom, at så opstod interessen ud af det, så blev jeg involveret i et internationalt netværk, som forskede i kvinder og finansiering, yes. Og så er det bare vokset derfra. Pet.
Og Maria, en lille introduktion til dig også. Du har stiftet forlaget Fortæl. Hvad er det for et forlag? Det er et forlag, der hjælper folk med at dele og gemme deres livshistorier. Mm-hmm. Meget kort fortalt. Kort fortalt. Ja. Og hvor lang tid siden du stiftede det? Det er 3,5 år siden. Ja. Ja. Og du er snart fuldtids selvstændig med ja. Det? Ja. Yes. Jamen, tillykke med det i hvert fald. Tak. Godt. Otto Hausgaard, du er også med os online. Du kommer jo fra investeringsverdenen. Og det kan godt være, at der mangler kvindelige iværksættere. Hvordan ser det ud med kvindelige investorer? Jamen, det er jo det, jeg arbejder med, og der kan jeg ekko, at der mangler faktisk også kvindelige investorer. Det har der gjort i en årrække, og de ting, de bringer til bordet, er noget andet. Og vi har programmer, der har været åbne til Business Angels siden starten af 2019. Og selvom det er åbent, og selvom at vi mener, at vi kommunikerer på kanaler, hvor de burde lytte, så kommer de ikke og søger om optagelse. Så der er en udfordring for os i at komme ud og søge efter dem, og i at gøre det attraktivt at være med i sådan et program. Og jeg kunne også godt lige tænke mig at spørge dig, Otto, hvorfor kunne det være rigtig godt for iværksætter Danmark, at der kom flere kvindelige investorer? Altså diversitetens effekt, den er i hvert fald erkendt inde hos os, at hvis der er diversitet i teams, også blandt investorerne, så får man et bedre resultat. Vi skal i en bestyrelse, når en investering er sat sammen, jo have et bredt felt af kompetencer, og der er mandlige og kvindelige medlemmer et rigtig godt startsted. Det er godt. Så er det lidt slået fast, hvem I er, hvor I kommer fra. Og et tema, jeg rigtig godt kunne tænke mig at dykke ned i med jer tre, det er den gængse iværksætterfortælling. Den her typiske iværksætterfortælling, som måske er lidt karikeret. Inden jeg går i gang, så vil jeg gerne spørge ud på online-kommentarsporet også, hvad I tænker en gængs iværksætter er, eller en typisk iværksætterfortælling er. Og imens I lige hopper lidt til tasterne derude, så kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre lidt, hvad I tænker herinde. Og jeg har taget sådan en smart, stor flipboard med her. Fordi vi starter med at fokusere lidt på de gængse iværksætterfortællinger, og så snakker vi om nogle alternative bagefter. Hvad er en typisk iværksætterfortælling? Den typiske iværksætter, som vi ser i medierne, det er jo en mand. En mand? Ja, ja. Og det er gerne en mand med en teknologisk baggrund, ja. Og det er gerne en ung mand, og det er gerne en mand, som vil hurtig vækst. Hurtig vækst? Det er i hvert fald det, som vi hører om, det som bliver belønnet. Og så er det ofte måske en gruppe af unge mænd. Altså, ja. Ja. Så ikke nødvendigvis en alene mand, men en mindre gruppe. Og ofte så er det, hvis det er de unge, så er det nogen, som har studeret sammen. Eller sådan kender hinanden fra et netværk. Studiefæller. Mhm. Okay. Maria, har du nogen? Ja, Helle? De bygger gerne imperier. Ja. Så det er den hurtige vækst, så de kan lave et imperium. Imperiumstrøm. Altså, gør de det, eller drømmer de om det? De drømmer i hvert fald om det. Ja. Nogle gør det også. Ja. Altså. Jeg skriver imperium. Nogle af de her de traditionelle historier, som vi hører om Bill Gates og Steve Jobs osv., ikke? Altså, de har jo bygget imperier. Yes. Ja. Jeg har da ikke også set et bud i sådan evangelisering. Altså, der er noget i det, at de kan stå og tale sagen og tale folk sammen. At der er en, der står og taler andre ind i teamet og kan holde motivationen oppe, selvom lønnen er lav, og så sådan lidt. De er altså, du siger, sagde du evangelisering? Evangelisering. Evangelisering. Ja. Okay, og altså de store talere, de er gode til at få en stor trup med sig og har ordene i deres magt. Yes? Ja, præcis. Maria, har du nogle tilføjelser? Altså, jeg tror, noget af det har i hvert fald fyldt meget for mig, da jeg startede op, eller sådan for nogle år tilbage, det er jo det her med, at man gerne skal
bo i en kælder, leve havregrød i nogle år, og så kommer den store, altså, og man arbejder måske gerne 80 timer om ugen, eller praler i hvert fald med det, ikke? Altså, der er sådan en, du ved, så klarer man sig på trods, og man skal helst, du ved, ofre alt. Og så må konen og børnene vente, og så kommer man hjem en dag i en Mercedes og har klaret den, ikke? Så det er meget sådan en hård periode, og så lykken på den anden side. Jeg synes ikke, man hører så meget om processen. Nej. Så det er meget sådan, og unicorn er jo også et ord, vi kender, ikke? Og det er jo et vildt skørt dyr at have, som, ja, som det? Sådan, fordi det jo ikke, det jo ikke findes. Det er jo ikke, altså sådan, det er jo et fantasidyr. Yes. Så det er jo vildt, det er jo vildt fjollet. Ja. Og vi ser først det der unicorn, altså sådan, det er jo i virkeligheden er det jo måske et æsel, ikke? Og så på et tidspunkt kan den... Eller en snegl, ja. Ja, altså, så det er jo et enormt skørt billede at have på noget, fordi det er jo ja, lige præcis Skype, ja. Facebook, det er jo de der sådan, det er jo, jeg ved ikke engang, om det er 1% af de virksomheder, vi har, vel, der er unicorn, men det er dem, vi men måske er det netop derfor, de kalder dem unicorns. Ja, fordi de er så sjældne, ikke også? De findes altså ikke. Nej. Så derfor så, ja, har man opfundet det ord til dem. Ja. Altid, så jeg opsummerer lige lidt. Det er noget med en mand, nogle gange en gruppe af unge mænd, der brød ud af studierne sammen. De laver noget tech, og de vækster rigtig hurtigt, laver et imperium og er sindssygt dygtige til at tale en kæmpe flok med sig. Så de laver sådan en unicorn-virksomhed og er måske nogle unicorns selv. Og så må det gerne have gjort rigtig ondt at komme derhen. Man har risikeret en masse, og man har måske også ofret en masse, men man slutter altså med en Mercedes eller stor indkomst eller noget. Er der... Ja, Otto? Hvad hedder det? En af de elementer, jeg synes, som mandlige teams, faktisk også mandlige den store, har en stor del af, det er sådan en lyst til og en ambition om at fortælle om det, man har lavet. Altså, der er sådan en prale effekt, om man vil, men i hvert fald har brug for at komme ud og fortælle, at jeg er lykkedes med det her. Ja. Det er også dominerende i iværksætterfortællingen, men man tager gerne rundt på scener og fortæller om, hvor god man var og hvor meget man led i starten. Det er der nogen, der gør, og det er der andre, der ikke gør. Yes. Godt. Okay. Der er et spørgsmål online, ja. Lad os høre. Løvens hule og andre formater har været med til at ændre på billedet af den typiske iværksætter. Er vi ikke ved at være lidt videre end blot at identificere den typiske iværksætter som en mand, og som en, der kan arbejde 80 timer i en kælder? Og så er der også kommet et nyt begreb, der hedder zebra. Ja, nemlig. Og hvad tænker I om det? Det er godt. Super. Jamen, det online spørgsmål, der har været, er vi ikke ved at være lidt videre fra hele den her gængse iværksætterfortælling? For eksempel har løvens hule været med til at nuancere den og få os væk fra netop det her billede. Og så lyder det i kommentaren, er der et navn på, hvem der har skrevet ind? Adriana. Og at man er begyndt også at snakke om zebra-iværksætter eller zebra-virksomheder. Og jeg synes, det er en rigtig god overgang til netop lige at beskæftige os med den her del af planchen. Den usynlige overskrift er alternativ ønskede iværksætterfortællinger, eller bare alternative iværksætterfortællinger. Hvad har I af ord at putte ind i den her del af planchen? Jeg synes, løvens hule kan godt have været med til at nuancere noget, men løvens hule er stadigvæk fire mænd, ikke? Og en kvinde, yes. som sidder og investerer. Og jeg synes tit, at man oplever, at der kommer iværksættere ind, og de spejler sig selv enormt meget, og de vil helst se en hesteskograf. Altså, jeg synes, det er med til at nuancere noget, men der er stadig lidt en glorificering af at have enormt travlt. Yes. Der er stadig en glorificering af, at det skal have været rigtig hårdt, og at man skal gå all in, og at man skal... Mm. Altså sådan, jeg synes, det nuancerer lidt, men jeg synes stadig... Vi er ikke helt i mål endnu. Nej, man har også brug for den der kæmpe store pose penge, ikke? Også fra eksterne investorer. Ja, ja, klart, som knytter sig lidt til den... Ja. Lidt karikeret iværksætterfortælling. Lad os prøve at se, hvilke ord kunne knytte sig ned til den her alternative iværksætterfortælling, eller den, som I måske godt kunne tænke, at der blev kastet mere lys på. De siger, det tager 7 år at lave en overnight succes. Yes, det tager tid, det går langsomt. 7 år. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg har sagt det, men jeg har Tommy Ahlers på et tidspunkt blevet citeret, eller har citeret det. Ja, langsomt ved jeg ikke, men det tager tid. Det tager tid. Og de 7 år gad jeg godt se mere af, ja. Ja. End den overnight.
Der er altså, blevet succes, altså. Jamen, altså risikoen ved den der hurtige vækst, ja. Det er jo altså også, at man crasher rigtig hårdt, ikke? Yes. Hvorimod, hvis man vækster efter det, jeg kalder de små skridtsprincip, yes. Hvor man sørger for, at der kommer sort tal på bundlinjen, før man tager det næste skridt, så er der altså større chance for en succes, men det tager måske de der 7 år, ikke? Yes. De små skridtsprincip, vil du kalde det en mere bæredygtig måde at bygge en virksomhed på? Altså, ja, det vil jeg nok. Ja. Ja. Nu skal du være måske mere bæredygtig. Man satser det overskud, man har, ikke også? Til det næste. Yes. Og låner man penge, eller får man investeringer, så er de mindre. Ja, mindre investeringer. Ja, og måske af flere omgange. Og det er det her med at vækste for andre folks penge, det er altså rigtig let. Ja. Fordi hvis du kan bruge andre folks penge, jamen så skal du ikke af med ret meget af dit eget, ikke? Altså, det er lettere at trække på skulderen af, hvordan kommer du til at bruge det? Mm. Klart. Så mindre end mindre, de små skridts princip, og at det tager tid. Otto, hvad tænker du? Hvad hedder det? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at nuancere, kan man sige, målet, altså end goal for sådan en iværksætterhistorie, hvor den dominerende i løvens hule, det er jo, at man får nogle penge som investering for at vokse rigtig, rigtig stort. Jeg anerkender, at der er super god succes i at bygge en forretning, som er sund og solid, som tager lang tid. Men den der sådan, hvad er det som man opnår? I øjeblikket er grønne investeringer og bæredygtighed i investeringerne, det er et endemål for mange af de ting, der bliver sat i gang. Altså at man laver en stor transformation af et eller andet i samfundet, og så er det en succes. Så er det ikke nødvendigvis afkastet på den enkelte investering, men også det, at man forandrer noget, som bliver succesets endpoint. Man skal ikke tage fejl af, at grønne investorer, de gør det også for at tjene penge, så du skal ikke tale mig ud af det værv, jeg sidder i. Men succeserne mål på, at man lykkes med en transformation, det kunne være nogle gode beretninger at komme ud med. Klart. Så det gode endemål, der måske har en impact. Ja. Ja. Yes. Ja. Jeg synes i høj grad, man burde betragte iværksætteri som en form for middel frem for et mål. Ja. Altså jeg taler med mange iværksættere og sidder på kontor til daglig med andre iværksættere, som jeg egentlig betragter mere som aktivister. Ja. Både mænd og kvinder i øvrigt, men mere som aktivister end som egentlig iværksættere. Så blev de iværksættere lidt ved en fejl, eller lidt fordi der var noget, de synes der var lidt noget møg, og så ville de gerne lave det bedre. Og så bliver iværksætteri en måde at gøre det på. Ja. En måde at påvirke, hvis man synes, der er noget, der ikke er i orden, eller noget, som samfundet mangler. Yes. Så iværksætteri er jo ikke sådan et mål eller en... Eller en... Et slutmål i sig selv. Nej, på en eller anden måde, så er det jo, sådan, det er jo noget, vi gør. Mm. Det er jo ikke noget, man er. Iværksætteri er noget, man gør. Og det kan man øve sig på, og man kan gøre det på mange måder. Yes. Men det er jo ikke noget, man er eller ikke er. Og det gør det jo generelt lidt mere nuanceret. Det er et værktøj, vi kan tage frem og bruge, klart. Hvis vi gerne vil skabe forandring. Klart. Andre ord, I kunne tænke jer, der kom med i den her alternativ iværksætterfortælling? Jamen nu havde vi den der med gruppen før, når du har en gruppe, når du er team, så vækster du hurtigere. Men jeg tænker også, at vi har nogle alternativer i forhold til det her med at skulle bygge imperier. Ja. Altså noget af det, som jeg ofte møder, det er, at mange iværksættere går sammen ad hoc. Det er sådan mere amøbeagtigt. Så får man en stor opgave i sin virksomhed, som man ikke selv kan klare, hvis man er alene. Så går man ud i sit netværk, så leder man efter nogen, som kan hjælpe en med at løse den opgave. Og så er det ikke sikkert, at det er de samme personer, man har brug for næste gang. Så netværket kommer sådan i spil, og det er der faktisk også danske kvindelige iværksættere, som har skrevet noget om. Ja. Jeg kalder det at dele kagen. Ja. Men problemet med den her type af vækst, det er, at den er meget svær målbar. Altså hvis du bygger et imperium, så kan du straks se, jamen her er en virksomhed, der vækster, fordi du måler typisk på antal ansatte og på omsætning. Yes.
Men den her lille, den her del kagen princippet, der deler du jo profitten ud på mange små enheder. Mm. Så det vil sige, at du tjener ikke så meget lige på den der enkelte. Man deler kagen. Og du vækster heller ikke i antal ansatte nødvendigvis. Nej. Fordi dine ansatte er jo ikke ansatte, de andre selvstændige. Så det er sådan en netværksbaseret tilgang ja, til. Ja, ja. Og den er svært målbar. Yes. Og det er også der, den zebra kommer ind, som Adriana nævner. Ja, ikke? Altså, zebra det er jo, skriver jeg på her. Man kan måske kan den være venner med indjørningen, ikke? Ja. Men zebra er jo flokdyr. Yes. Og så findes de i virkeligheden. Ja, de findes i virkeligheden også. De er faktisk rigtig dyr, der går på den her jord. Klart. Det er fordelen med dem. Okay, jamen altså for nu lige at opsummere den alternative historie her. Det tager tid. Det kan tage 7 år, eller. Det kan også tage længere. Det kan også tage længere. De små skridts princip er muligvis en mere bæredygtig måde at starte en virksomhed på. Men det kan være, at man går efter et endemål frem for iværksætteriet i sig selv. Det kunne være et grønt endemål, eller bare et, der har en eller anden impact her i den her verden. Investeringerne kunne være mindre, og måske lidt flere hen ad vejen. Og teamstrukturen, eller ja, samarbejdsstrukturen er lidt mere ad hoc baseret. Eller, ja. Godt. Og altså, vi kan jo kalde det her for zebra-trekanten og for unicorn-fortællingen. godt. Hvis jeg må smide en enkelt kommentar ind. Meget gerne. Parallelt med afslutningen kommentaren før. Den historie, der ligger i det her, er heller ikke en, der nødvendigvis behøves at være sådan en der skal fortælle sig. Altså det er også en historie, der lever stille og lever godt. Altså en flok, der flytter sig rundt, kan også, hvad hedder det, gøre og opnå rigtig meget, uden at det er sådan en, man skal prale med nødvendigvis. Men vi har et konkret dansk eksempel i virksomheden Too Good To Go, som gør det bragende godt, og egentlig ikke gør ret meget væsen af sig. Og det er, hvad hedder det, Mette Lykke. Måske et af de fremtidige største stjerner, vi har i den danske iværksætterscene. Men vi kunne måske godt bruge, at de pralede lidt mere. Altså, eller i hvert fald, fordi det ligesom giver legitimitet til alle de andre, som er derude, og som ikke længere føler sig forkerte. Mm-hmm. Fordi, okay, dem her er der altså også nogen af. Mm-hmm. Men vi hører jo ikke om dem, så derfor ved vi ikke, at der er faktisk ret mange af dem. Klart. Så Otto, kunne du også godt tænke dig, at sådan en case som Too Good To Go var lidt mere tydelig, eller hvad? Altså, det er jo altid en direktørs privilegie, om de vil bruge historien til rigtigt. Noget, og hvad de skal bruge den til. Hvad hedder det? Ja, for iværksætterfortællingerne og for flere af den slags, ja, så ville det være rigtig godt at få de fortællinger ud, helt sikkert. Okay. Alright. Jamen, jeg flipper den her side nu. Og nu går vi ind i, hvad skal man sige, jeg foregriber lige den måske mere betændte del af den her samtale, fordi her har vi om iværksætterfortællinger. Og den her debat handler om iværksætteri og køn. Nu flipper jeg siden, og så går vi ind i kønssnakken. Yes. Og hvis det her det er iværksætterfortællinger, hvis det her det er karikatur på den gængse, den offentlige og den ønskede iværksætter, eller den ønskede iværksætterfortælling, så kan vi sige, at nu går vi over i karikaturen også af forserne, der knytter sig til det ene og det andet køn. Og nu vil jeg gerne invitere jer til at tænke ind i en boks, velvidende, at der ikke er nogen køn, der passer ind i en boks hele livet igennem. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at starte ved dig, Helle. Er der nogen særlige ting, som kvindelige iværksættere er dygtige til? Jamen, altså, jeg synes jo, de er rigtig dygtige til at være gode strateger. De er gode strateger? Ja. Ja. Hvordan? Jamen, altså, de for mig at se, så laver de nogle, så bygger de deres virksomheder på nogle strategier, som gør, at de måske ikke er dem, som tjener millioner, men de går heller ikke nødvendigvis ned, når de kan spænde bæltet lidt ind. Ja,
Så de crasher ikke så hårdt. Alright. Altså, de er gode til at skalere ned? Eller klare sig nej, altså, de går lidt med livrem og seler. Ja. Og det kan være både en god og en dårlig ting, ikke også? Men jeg ser det egentlig som en god ting. Ja. Og det er i hvert fald en noget, der knytter sig tit til kvinder, siger du i din forskning. Ja, altså jeg synes egentlig, de er ret rationelle i den måde, de tænker virksomhed på. Hvordan? Så de bliver ikke... de kan ikke gå på vandet. Så på den måde, ja, rationelt. Yes, realistiske. Ja, realistiske, ja. Ja. Altså, de maler måske ikke en unicorn hockeystav tegning op med det samme. Nej. De er mere... Det kan godt være, de når derhen, ja. Ikke også? Ja. Men det er nok ikke det, som ligger lige for til at starte med. Klart. Otto, hvad ser du for dig, at kvinder er særligt dygtige til, når de kommer til jer i Vækstfonden? Altså, kvindelige investorer, som jo det felt, jeg sidder med om, og har en anden tilgang til due diligence af de mennesker, de skal investere i, end mændene har, og bruger mere tid på at tage det der møde med. Det er i hvert fald vores oplevelse, at der går længere tid, inden de laver investeringen. De er igennem flere runder af samtaler. Der ligger noget i det, det er jeg ret sikker på. Jeg tror, alle investorer, de dygtige af dem, de har lært sig, at der skal due diligence, menneskelig due diligence til på de teams, som man skal ind i. Og så tror jeg, at kvinderne har en force i at sætte sig ind i både de videre, de skal have samtale med, og de teams, som der bliver sat sammen. Mm-hmm. Der er noget der, der kan bidrage mange. Altså, de er gode til at administrere teams eller forvalte teams? Nej, ikke administrere. Altså, det at lave afgørelsen er, om man skal lave investeringen ind i et team. Så det er sådan den der HR-assessment af, om det her team er et godt team, om det her team kan samarbejde, om de her mennesker er ved at sætte sig i en direktørstol, som de slet ikke skulle have sat sig i, og om de kan samarbejde med dem her. Man bruger mange investorer i dag bruger sådan nogle HR-screeninger, hvor man får en analyse af, hvordan man arbejder. Jeg tror, at kvinder er bedre til også at sætte sig ned og tage et par samtaler, og så have deres egen HR-vurdering internt. De er bedre til at tage samtaler. Ja, og forstå mennesker, tror jeg nok, det ender ud i, ja. Hvis vi skal tage det lidt mere kan. Klart. Ja, Maria, hvad tænker du, at kvinder er dygtige til? Ja, det er jo... Jeg synes, det er et enormt svært spørgsmål, fordi jeg synes ikke, der er nogen særlig forskel på, hvad de mandlige iværksættere, jeg snakker med, er dygtige til, og hvad de kvindelige iværksættere, jeg snakker med, er dygtige til. Nej. Men jeg synes, der er enormt stor forskel på, hvad de forventer, ja. Og hvad man bliver mødt med. Og derfor så altså, når man bliver mødt af én ting, så bliver man jo også formet af det. Så det, at man hele sit liv bliver mødt med en forventning om et eller andet, så bliver man jo formet, og så tilpasser man sig det. Lad os snakke lidt om de forventninger der så, fordi de kan også komme ind her. Hvad er det for nogle forventninger, der tit bliver mødt med som kvinde? Måske ikke dig, men sådan i den gængse forstand. Ja, altså jeg tror, det selv gik op for mig, at jeg var kvinde, og det kommer til at lyde lidt karikeret, ikke også? Men jeg er jo bare vokset op i den generation, jeg er fra 88, vokset op med, mænd og kvinder er fuldstændig lige, du kan blive fuldstændig sammen som dine brødre, der er overhovedet ikke noget, indtil den dag, jeg blev gravid. Og så siger min far, det bliver dejligt for dig at gå på barsel. Og jeg tænker, hvorfor tror du det? Og det havde han ikke sagt til min bror. Men pludselig er der en forventning om, at jeg synes, det er helt vildt dejligt at være på barsel. I lang tid alene med det her spædbarn. Og der er en helt anden forventning til både min daværende kæreste og til mine brødre. Så der er bare en anderledes forventning om, at jeg gerne vil være enormt meget sammen med mine børn. Jeg er glad for mine børn og sådan noget. Mm. Men der er en anden forventning til min rolle, end der er til farens rolle i det. Og det private går jo ind i den forventning, der er til mig på arbejdsmarkedet. Yes. Så der, ja, der er noget omkring moderskab, som er svært at komme udenom. Og at kvinder er omsorgsgivere. Ja, og man er ansvarlig for relationer. Yes. Altså, at man er ligesom, man er lidt ansvarlig for, man kan blive lidt ansvarlig for den gode stemning en gang imellem. Ja. Altså. Og det er ikke nogens skyld. Altså, sådan, det er ikke sådan...
Fordi nogen har sagt, nu er du ansvarlig for den gode stemning, men det er jo bare noget, der tit kommer til at ske. Og hvis Helle og Otto stiller sig op på scenen og gør præcis det samme, så vil man også opfatte det forskelligt. Og det er der også alle mulige undersøgelser, der viser, at hvis en kvindelig leder er meget handlekraftig og meget sådan markant og stiller sig op på den der scene og praler med alt det, hun har opnået, så gider man faktisk ikke rigtig arbejde sammen med hende, fordi hun virker bossy og styrende. Men hvis en mand gør det, så virker han cool, og man vil gerne være i hans flok, og han er altså en god kammerat, ikke? Ja. Så der, jeg ved ikke, om mænd og kvinder er meget forskellige. Nej. Men det bliver opfattet meget forskelligt. Yes. Lad os tale lidt ind i enten forventningerne eller nogle reelle forser, som man ser hos mænd i det her felt. Hvad er det, som mænd sådan, ja, det ved jeg ikke, om du egentlig har forsket i, hvad mænd sådan er særlig gode til i iværksætteri? Nej, det har jeg egentlig ikke. Men er det mest kvinder, du har kigget på? Ja, det er næsten udelukkende kvinder. Yes. Altså selvfølgelig har jeg også nogle historier om mænd, men de mænd, som jeg kommer til at tale med, det er de mænd, som siger, jamen sådan der gør jeg også. Og så jeg tror, vi skal passe på med at sige, jamen det her, det er kun kvinder, som handler på bestemte måder. Fordi der er faktisk også rigtig mange mænd, som gør ting, ligesom kvinder vil gøre. Det er bare mere tydeligt, hvis vi kigger på gruppen af kvinder. Mm-hmm. Måske fordi de her mænd, som gør det anderledes, de føler sig forkerte i forhold til den dominerende, det dominerende billede. Mandefortællingen, eller? Ja, klart. Ja. Okay. Otto? Nå, undskyld, jeg håber ikke, at lyden er for højt, når jeg siger noget. I ser helt forskrækket ud. Nej, det er helt fint. Har du et input? Der var et perspektiv, jeg tænkte, som måske kunne være relevant. Mange af de business angels, som vi møder, og det er jo over 90% af dem, som er mænd, yes. Der er en eller anden grundfortælling i, at de har skabt en virksomhed og solgt den og fået nogle penge ud. De har kæmpet, og de har kørt, ja, populært sagt, et ægteskab ned, og så har de kæmpet virksomheden op, blev den, der overlevede. Og nu er de ude og lede efter nogle nye investeringer, som minder lidt om dem selv. Så man kan sige, at de investorer, der går rundt i miljøet, har også sådan en, nogle af dem, sådan en grundfortælling. Og det gør, at det bliver det dominerende billede, som, eller de briller, som de fleste iværksættere bliver målt op imod. Og der misser man altså en del muligheder, fordi det er ikke alle, der passer ind i den i det brillestil. Nej. Og det har vi faktisk et ord for i forskningen, det hedder homofili. Homofili? Ja. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at på engelsk har man også en saying, der hedder birds of a feather flock together. Ja. Så det vil sige, hvis du ligner hinanden, så er det dem, så er det dem, du fokuserer på. Yes. Ikke også? Så de tiltrækker Homofili. Yes. Så du tiltrækker dem, eller du er tiltrukket af dem, som ligner dig selv. Så det er ikke nødvendigvis en kønsbias eller på anden måde. Det er bare sådan vi er indrettet som mennesker. Nej. Altså jeg samarbejder også mere med folk, der ligner mig selv, og jeg kan blive dunk mig selv i hovedet med det hver gang. Ja. Så tænker jeg, nu skal du have nogle nye ghostwriter, og så ligner de bare sjovt nok rigtig meget mig. Ja. Noget slående er, som Otto faktisk lige fortæller nu, det er, at 90%, et slag på tasken går jeg ud fra, at det er en fornemmelse. Otto har, at der er 90% mandlige investorer, og så lidt den gængse fortælling om dem er, at de satte et ægteskab over styr, men de fik så en virksomhed, som de solgte og lever måske renterne af den ever after. Stærkt karikeret, men ja. Stærkt karikeret, ja. Der er et spørgsmål fra Jeppe her. Ja. Kan man gøre noget særligt fra investeringsfondene for at fremme kvinder i iværksætteri? Lige præcis. Der bliver nemlig spurgt online, om man kan gøre noget særligt fra investeringsfondene for at fremme kvinder i iværksætteri. Og den smider jeg lige over til Otto, fordi jeg synes, det du siger, at der er 90% mandlige investorer i dit lag, synes jeg hænger slående godt sammen med det her diagram, som jeg startede med at vise. Ja. Så hvad kan I gøre for at fremme, at der kommer mere kvinder? Vi har gjort en del for det. Både for den kvindelige, kan man sige, diversitet, men for diversitet bredt. Vores eget område, det jeg sidder med, altså hvor Vækstfonden har et program for business angels,
Der har vi siden 2019 let efter flere kvinder til programmet og prøvet at få fat i dem, og det bliver vi ved med. Men og det er diversitet bredt, det er både på køn, etnicitet, alder og brancher, som vi prøver at ramme. Statens investor, som jo jeg arbejder i, har en interesse i, at det hele ikke er mainstream, og populært sagt investorer fra Nordsjælland, der vil i IT-investeringer. Det er sådan et karikeret billede. Klart. Og så er der blandt andet store faktisk indgået sådan et diversitetscharter, hvor man prøver at bryde homogeniteten, altså prøver at undgå, at teams er sat sammen af udelukkende et køn. Og det går jo tilbage til, at investorerne, dem der grupperer sig og bliver til en investeringsfond, men de heller ikke består af fem partnere i den ene kønsfordeling. Så vi arbejder meget aktivt med det og prøver at skubbe til det. Jeg synes, det er den spændende del af mit arbejde at prøve at se, hvilke succeser, der kommer ud af det på investeringssiden. Og hvordan går det så med det? Kommer der noget ud af, at I prøver det? Altså helt lokalt i forhold til en ansøgningsfrist, vi har ude nu her, hvor vi søger kvindelige investorer ud af en gruppering, jamen der var der 0 ansøgere på de første 30, som var kvinder. Så altså, vi har det som en stående udfordring. Yes, det er godt. Det er lidt op ad bakke. Jamen, det er rigtig meget op ad bakke. Nu, jeg har jo spurgt ind til karikerede fortællinger om køn, karikerede fortællinger om iværksættere, og jeg synes, at der godt lidt kan være en lighed på tværs af det her flipboard med, at det her det er sådan lidt en mandefortælling, det her det er lidt mere en kvindefortælling. Der er altså også ekstremt mange mænd, som ikke kan finde sig selv i den der stereotype fortælling. Ja. Så det er mere, der er jo ikke særlig mange mænd, der gør det der heller. Det er bare dem, vi ser. Klart. Præcis. Det er jo ikke et kvindernes problem, så det er jo ikke os, der har problemet med, at den der fortælling, det er jo masser af mennesker, der bliver problemer med. Yes. Så, så det er jo, ja, det er systemet. Ja, det er spild af talent og alle mulige ting, men det er bare sådan, jeg kender masser af mænd, der heller ikke kan identificere sig med den, klar, og som også laver iværksætteri på en anden måde. Ja. Ikke? Jamen lad os lige tage den her ned så, og snakke lidt om, så nu her, vi har 10 minutter tilbage. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at snakke lidt om løsningsmodeller. Altså i Vækstfonden, som Otto nævner, der har I sådan et diversitets... Altså I har en diversitetsforpligtelse. I prøver virkelig at hive forskellige køn ind, men også forskellige nationaliteter og så videre. Hvad er der ellers af løsninger på? Hvordan får vi flere kvinder ind i iværksætteriet? Hvad tænker I to her, Helle eller Maria? Altså, hvis man gerne vil have flere kvinder til at komme ind og få på penge af business angels osv., så tror jeg, man skal tænke meget på, hvordan man kommunikerer. I offentlige medier? Når man så har et eller andet opslag ude, bruger man nu de ord, som også appellerer til kvinderne? Hvad er det for nogle ord, der gør det? Nu har jeg så ikke set Ottos opslag, så jeg kan ikke sige noget om det er sådan, men der er jo altså ord som konkurrence for eksempel, som typisk bliver forbundet med mænd, og ord som samarbejde, som typisk bliver forbundet med kvinder. Så hvis kvinder ser et opslag, hvor der står en hel masse om konkurrence eller maskulint prægede ord, jamen så er der faktisk forskning, som viser, at så tiltaler det dem ikke. Okay. Det er det samme med jobopslag. Mm-hmm. Så hvis man gerne vil have flere kvinder ind, så kunne det være et sted at starte. Et andet sted at starte, det er, at jeg møder mange kvinder, som siger, jamen, vi vil gerne have nogle penge til vores virksomhed, men vi vil godt nok ikke opgive ejerandele. Nej. Vi vil gerne være i kontrol. Mm-hmm. Så det betyder utrolig meget for dem. Mm. Så jeg tænker, at man måske i hele investeringssystemet kunne tænke på, kan vi tænke i nogle anderledes modeller? Ja. Ikke kun når vi tænker kvinderne, men måske også når vi tænker de her anderledes typer virksomheder. Ja. Altså hvis man gerne vil nogle andre typer virksomheder, end de der IT-virksomheder, der bare har raketfart derudad, jamen så skal man måske spørge de her folk, hvad har I egentlig brug for? Mm.
Og det tænker jeg, det mangler faktisk meget i systemet, det er, at man spørger målgruppen. Godt. Det gør vi jo meget i marketing, ikke? Også hvis vi vil sælge et produkt, der spørger vi målgruppen, yes. Hvad kunne I tænke jer at købe? Ja. Der laver vi markedsundersøgelser. Yes. Det kunne man også godt gøre her. Klart. Jeg ved ikke, om du har et input til den, altså en alternativ måde at investere på, Otto? Ja, men det bliver jo med fare for at være sur gammel mand. Det må du gerne være. Jeg vil sige, at hvad hedder det? Det at investere, som investor, der skal ind i en virksomhed, så går man jo ind i den for at blive en del af den økonomiske succes. Så ejer en del af noget af det væsentligste værktøj til at blive det. Så den er svær sådan at lave om på. Men jeg hører også budskabet om, at man ikke ønsker at miste kontrol. Og det er jo faktisk det, de fleste investorer også er indforstået med. Altså et team skal beholde kontrollen over sin virksomhed, for ellers så er de ikke motiveret. Og så det kan være, at der er noget omkring kommunikationen i, at man er tryg ved hinanden, og at man ved, hvad der er en god, kan man sige, skilsmissepapir for et selskab. Et selskab bliver stiftet på en ejeraftale. Ejeraftalen definerer en god skilsmisse, hvis det er skrevet ordentligt. Mm. Og sådan noget kan jo være en rigtig god, kan man sige, hvis man taler det godt igennem og får en fælles forståelse af, hvad er vejen ind og hvad er vejen ud. Men selvfølgelig skal der lyttes til teams, og det er meget tænkeligt, at der er brug for en god snak om, hvordan de bekymringer, som særligt kvindelige grupper af iværksætter har, det er slet ikke, det kunne godt tænkes. Super. Og også noget, du også nævnte, det er jo det her med, forud for den her samtale, det er jo, at imellem investor og iværksætter er der mere end kun penge, altså det er mere end kun en pengetransaktion, det er jo også et samarbejde, som måske nogle gange kan afskrække, hvis man ikke kan spejle sig i sin investor, tænker jeg. Ja, det er et samarbejde, som jo typisk er en årrække, hvor man er sammen. Ja. Og investorerne, tilbage til det her med den dominerede gruppe af investorer, der er i dag, er mænd, som er skabt med den der profil, som før beskrevet. Hvis man fik nogle flere kvinder med ind i gruppen, så tror jeg også, at de ville spejle sig mere i de grupper, som var med større diversitet. Yes. Tak. Og, ja. Super. Maria, vi skal også lige have dig med til sidst. Lige om lidt kommer der et spørgsmål ud fra, hvad tænker du er løsninger? Tænker du, noget af det første Helle nævnte var at tale anderledes til kvinder? Hvad tænker du er løsninger? Altså, jeg synes, vi generelt skal brande iværksætteri som en pissefed legeplads for at udvikle alle mulige kompetencer. Altså, så i stedet for kun at kigge på resultatet, og der har medierne et ansvar, og DR laver løvens hule, man kunne også godt lave noget andet, som ikke var så resultatorienteret eller meget sådan. Men, og det gør man også, altså, men mere af det der fokus på, det er en mega fed mulighed, det er en fed måde at udvikle en kompetence på. Vi har det sjovt, der er masser af kvinder, der er iværksætteri, der er masser af mænd i iværksætteri, der er masser af cool mennesker og alt muligt diversitet. Det kunne bare være fedt, hvis også det var det billede, vi fik malet på en eller anden måde. Og der synes jeg, at medierne har et kæmpe ansvar. Jeg synes, Berlingske og mange af de her aviser har et kæmpe ansvar for at vise det. Og både når vi kommer til bestyrelsesfolk og når vi kommer til investorer og sådan noget, så vise diversiteten, for det er så nemt købt, at hver gang vi har brug for nogen til at udtale, så spørger vi dem, der var udtalt sig sidst, ikke? Så vi kan måske komme i tanke om tre kvinder, som... dronningerne kalder ja, vi kan godt finde de der iværksætter. Dronninger, det er jo ikke der, de skal jo endelig tale, jeg synes, de skal blive ved. Yeah. Men jeg synes, medierne har et ansvar for også at brede det ud, yes, og se på, hvad har vi kan fortælle, og hvem kan vi få til at udtale sig, også når det kommer til mænd. Altså sådan, det bliver meget karikeret, og der synes jeg godt, vi kan nuancere det mere. Der synes jeg, medierne har et ansvar. Vi har det fedt, og der skal bare komme flere til. Altid. Det lyder til, at der er en kommentar også online. Der er to kommentarer, som er beslægtet, som handler om vækstlaget for kvindelige iværksættere på universiteterne. Og det ene er Kirsten, der spørger, om uddannelsesinstitutionerne kan tænke iværksættere ind i forbindelse med, at man gerne vil have flere kvinder til at søge ind på STEM-fag. Og inden for humaniora, også hvordan man kan gøre flere kvinder på humanistiske uddannelser interesseret i at blive iværksættere. Okay, det er jo faktisk en hel debat værd. Vi har et minut tilbage. Jeg smider lige kommentaren over til dig, Helle. Hvad kan man gøre for at få flere kvindelige studerende ind på STEM-fagene? Og hvad kan man gøre for humaniora til at tage iværksætteriet med sig videre ud i livet? Altså den første, den vil jeg godt sparke til hjørnspark.
Fordi det tror jeg, jeg tror faktisk, det starter meget, meget tidligere. Ja, altså, og vi har et minut tilbage. Ja, okay. Altså, kvinder de bliver præget allerede i folkeskolealderen, og så og det følger dem hele vejen op. Mm. Der er nogle enkelte, der er anderledes. Nummer to var... Hvordan får vi humaniora mere ud i iværksætteriet? Jamen altså, der tror jeg helt klart, at der skal vi gøre det. Der skal vi have nogle flere rollemodeller, som kommer fra humaniora. Vi har masser af dem. Jeg kender masser. Og så lad os få nogle flere rollemodeller ind. Og så igen tage i betragtning, at kvinder har nogle andre præferencer. Kvinder tænker måske lidt anderledes. Gør det legitimt. Vi skal ikke fikse kvinderne, så de skal passe til systemet. Vi skal fikse systemet, så det passer til kvinderne. Alle tider. Det synes jeg er en fantastisk note at ende på. Tusind tak, fordi du var med, Otto Hausgaard fra Outer Space. Og tak til dig, Helle Nergård, og tak til Maria Lya Lerbæk. Og tak til dig.